Jeg har faktisk hentet lidt kronjuveler op fra kælderen. Jeg er bange for, når vi først kommer i gang, så er det ikke til at holde op. Ja. Det er så spændende. Der er jo så mange genstande. Ja, så det er så morsomt. Jeg kan huske, at jeg har gået i første anden klasse deromkring. Og dengang blev kronjuvelerne opbevaret i et værelse højere op i huset. Så nu kommer de virkelig til deres ret. Man kan ikke stå ikke bare og sige, nu kan man sige, også. Midt i København ligger et ganske særligt museum, som rummer historien om Danmarks konger og dronninger. Narhvalstronen, regalierne og kronjuvelerne er alle en del af kongernes samling, der som det eneste museum i verden udstiller kronjuveler, der samtidig bæres af landets dronning. Det var synd, at disse smykker bare, bare stod og blev beskudt. Igennem et år følger vi tilblivelsen af to særudstillinger på kongernes samling, som markerer kronprinsessens runde fødselsdag. Ej, hvor jeg glæder mig. Og hendes majestæt dronningens regeringsjubilæum. Udstillinger, som bliver til i tæt samarbejde med de kongelige. Når jeg sammenligner mig med mine forgængere... Sideløbende vil vores dronning folde personlige fortællinger ud. Og så gik vi ind i tafelsalen, og min mor hun blev virkelig overrasket. Om genstande, som har været i familiens eje i generationer, og som alle er en del af dronningens skatkammer. Hej, Anne. Hej. Nå, er vi klar til en aller sidste gennemgang af det konceptmæssige? Simpelthen. Med museumsdirektør Thomas Thulstrup i spidsen er kongernes samling i gang med opbygningen af udstillingen En dronnings smykkeskrin. En jubilæumsudstilling for dronningen, som har været undervejs i næsten 2 år. En dronnings smykkeskrin er den vildeste udstilling, jeg nogensinde har lavet. Det er simpelthen en udstilling, hvor vi låner over 200 private smykker af dronningen. Og vi bruger dem altså til at fortælle en historie om 50 års regeringsperiode, og hvor vi altså har valgt smykker ud, som kobler sig meget tæt på nogle specifikke begivenheder, nogle specifikke temaer i relation til dronningens liv. Og temaet herinde er jo arven fra mor. Så der har vi fokus på dronning Ingrid. Netop. Dronning Ingrids smykkearv, som er givet videre til dronningen. Så har vi tænkt, at her skal der være en stor projektion. Ja. Med billeder af dronning Ingrid og dronningen, som bærer denne her ikoniske smykke, altså Margarethe-brochen. En dronnings smykkeskrin har et helt særligt formål i virkeligheden, fordi smykker, de har en fortælling i sig. Det er ikke bare et spørgsmål om, at det skal se godt ud, og at smykkerne skal matche en given kjole eller dragt, som dronningen har på. Nej, det som smykkerne kan for dronningen, det er i virkeligheden at tale. Altså, en lille bitte broche kan jo rumme en historie så stor. Så i situationer, hvor dronningen jo ofte ikke kan tale, så taler dronningen alligevel igennem sine smykker. Og her vil man jo også have fortællingen. Der vil være en audioguidespor med dronningen her ved Marguerite Blå. Det er en meget fin fortælling. Eftersom det er en udstilling, som skal vise dronningens private smykker, så har vi fået dronningen til at indtale den her audioguide, hvor man simpelthen kan lytte til dronningens egne ord, som fortæller meget, meget spændende i og med, at dronningen jo stort set er den eneste, som kender mange af historierne bag de her smykker her. Det er en ret særlig broche. Den er lavet i Stockholm til min mor, til hendes bryllup af hendes far. Så vidt jeg ved, er den lavet af sten, der lå efter hendes mor, som jo døde, da min mor var kun 10 år gammel. Og hun hed Margaret, blev kaldt Daisy i familien.
og derfor var margariten hendes blomst frem for nogen. Og så, da vi planlagde bryllup, og vi skulle finde ud af, hvordan min kjole skulle se ud, der sagde hun, at jeg synes, du skal bruge min margaritbrosje. Og det var jo meget fint. Og det gjorde jeg så ved den lejlighed, og så brugte hun den masser af gange siden. Men hun gav mig den så til min 60-års fødselsdag. Jeg tror, hun ville gerne give den, hvis hun selv kunne give den, at den ikke bare lå og ventede på, at hun døde. Det var jeg jo meget, meget, meget rørt over. Det kan jeg huske. Det gjorde mig helt stakåndet, da hun kom med den. Det havde jeg aldrig ventet. Så den er noget meget særligt for mig. Jeg bruger den ved så forskellige lejligheder. Når der skal tage sig lidt ud. Når der skal være sådan lidt særlige lejligheder. Kongernes samling har deres faste udstilling på Rosenborg Slot midt i København. Museet har til formål at formidle den kongelige historie, og det sker altid i tæt samarbejde med den til enhver tid siddende regent. Det, der er en af vores fornemmeste opgaver her på Kongernes Samling, det er jo at formidle den kongelige historie, men også gøre den relevant. Og her på stedet har vi jo en stor viden, faglig viden om tiden og genstande osv. Men det, som dronningen og den kongelige familie kan levere ind med, det er jo, at der er sådan en meget personlig fortælling omkring de enkelte genstande. Jamen nu har dronningen som regent fulgt Kongernes Samling i 50 år. Kan dronningen sætte ord på den udvikling, som stedet har været igennem? Altså i de år, jeg, og ikke kun i de 50 år, men altså også, da jeg var barn og ung voksen, er der sket en masse her i samlingen, hvor der også blev forsket meget mere i de enkelte ting, der befinder sig på Rosenborg. Så jeg tror, vi ved væsentligt mere i dag, end vi troede, vi kunne vide for 20 år siden, 30 år siden, 50, for den sags skyld. Jeg kan huske, at jeg har gået i første anden klasse deromkring, og dengang blev kronjuvelerne opbevaret i et værelse højere op i huset, en pyramideformet montre, og der fik man at vide, at hvis der var nogen, der forsøgte at smadre glasset, så ville den automatisk glide ned i kælderen. Det var vanvittigt avanceret nu. Teknik. Jeg tror, man kunne have nået at sjæle en del, mens den gled. Men det var jo ikke desto mindre et forsøg på at sikre disse kostbarheder. Ja, ja. Som jo er mere end kostbare, fordi de er guld og diamanter, men fordi de er historiske klenodier. Og det gør dem jo kostbare på en helt anden måde, end noget, der kan omsættes i kroner og øre. Rosenborg Slot blev oprindeligt bygget som sommerbolig for Christian den 4. og lå dengang uden for København. I 1838 åbnede det som museum, da det med sin voldgrav og mure omkring blev anset som det mest sikre sted i Danmark. Og derfor var det naturligt at opbevare rideskatte netop her. Jeg har faktisk hentet lidt kronjuveler op fra kælderen. Ah ja, det er klart. Perlekæden. Det er jo altså en halskæde, der er blevet båret af danske dronninger i over 300 år. Ja, det er det. Hvordan er det at tage jamen, sådan en historisk genstand på? Jamen, jeg synes jo, det er spændende, at de har en historie ud over det at være pæne. Den har en stor lås. En stor prangende lås, som man kan sætte på midten, og så bliver det hele endnu lidt mere gevaldigt. Hvis det er det, man vil. Jeg ved, at den er blevet brugt af Frederik 8. dronning Louise. Men jeg ved også, at min farmor aldrig brugte den. Og min mor synes, at det var vældig synd, og hun kunne se, at perlerne var ved at være meget grå, og så være sådan lidt uklare, og perler skal faktisk bruges. Og i begyndelsen, så brugte hun dem slet ikke synligt. Hun havde dem faktisk på under noget sit tøj, fordi hun vidste, at de havde godt af at ligge op mod hud. Og det har perler altså. Og det er jo interessant. Jeg kan tydeligt huske, at mor sagde, at det her, det må vi gøre noget ved det.
De skal simpelthen bruges for at få deres glans. Ja, altså, ja. For at få den fine glans. Ja, ja. Jeg har ikke været særlig flittig til at bruge dem, men jeg har da brugt dem regelmæssigt, i hvert fald til nytår hvert år. Til store kur på Christiansborg, der synes jeg, de egner sig godt til at blive brugt. Jeg kan fint jeg skal nok kreditere dig for at... Fotoassistent, ny titel. Ja. Bliver det bedre? Som kunsthistoriker har Thomas Thulstrup i samarbejde med dronningen udvalgt de godt 200 smykker, som skal vises på udstillingen. Hvor langt vil du have det fra? Jeg ved det. Jeg føler mig meget privilegeret i forhold til at få lov til at lave sådan en udstilling her. Ikke bare er det jo skønne smykker, som man om ikke har mellem hænderne, så i hvert fald har foran sig, men det er så, hvad det er i virkeligheden. Men lige genstanden, som jo fortæller om Danmarks historie, fortæller om kunsthistorie, stilhistorie, men som så også fortæller en historie om kongerne og dronningerne, og dermed om vores allesammens historie. Det er jeg dybt fascineret af. Men det der smykke, det er altså fantastisk. Altså, man kan jo bære det til alt, ikke? Selv min påklæder min dag, det er du. Du kunne have den på til jeans. Du kunne sagtens have det på til, ja. Bare i dag, og ja. Og sneakers og det hele. Præcis. Men det vil gå til det hele. Ja. Så en spændende opgave. Jeg begynder helt at skælve bare ved tanken om de forventninger, der er til sådan en udstilling der. Jeg håber virkelig, at vi kan leve op til de forventninger, der er. Kører med den? Det gør vi. Skal jeg simpelthen tage det væk? Ja. Og det næste smykke er også allerede fundet frem. Smykkerne, som vises frem på udstillingen En Dronnings Smykkeskrin, er udelukkende smykker, som ikke hører til den faste samling på Rosenborg Slot. Og de kan inddeles i to kategorier. Mange af dem er dronningens helt private smykker. En anden del af dem tilhører det, der hedder løsørefideikommiet, det danske kongelige løsørefideikommi. Og det er en slags fond, som indeholder en stor mængde af de her smykker, og som betyder, at dronningen kan bære dem, men ikke kan sælge dem. Så de bliver simpelthen i familien selv, når man dør, så kan de ikke bare gives ud til, eller testamenteres til andre medlemmer af familien. De bliver i denne her fond, som man kan kalde det. Men altså, det vi skal snakke om i dag, det er jo interviewet med dronningen. Og de smykker, der skal frem der. Dronningens fortællinger i audioguiden, som knytter sig til de enkelte kategorier af smykker, bliver optaget løbende og nøje planlagt. Perle-poire-sættet er jo ligesom gået hen og blevet dronningens signatursmykkesæt. Ja. På mange måder. Jeg skal lære at sige det rigtigt. Perle-poire. Ja, perle, poire, som de jo pæreformet. Ja. Så lad os starte med det. Det kunne være sjovt lige at få ridset smykkets historie op. Ja. Og så er der hele spørgsmålet omkring løsørefideikommiet, som jeg synes er meget interessant. Ja. Ligger der altså nogle overvejelser omkring at supplere løsørefideikommiet med nye genstande? Det er et godt spørgsmål. Smykker her er alle sammen noget af det, som tilhører såkaldte familiefideikommi, og som er for de mestes vedkommende er kommet ind i familien via Frederik den 8. dronning Louise. Når det skal være på en helt stor måde, så er det gerne det sæt, jeg bruger. Det er rent ud sagt det flotteste af det alt sammen, ikke? Og det er det, man gerne vil, når det virkelig skal være en begivenhed. Det er en form for arbejdstøj. Det er det. Den første gang, jeg har haft det på, og det var faktisk mit første officielle fotografi. Og det er så taget i 72. Og det var første gang, jeg havde det på, faktisk, fordi vi havde jo ikke været til noget officielt med D&D, fordi min far lige var død. Der skulle tages et fotografi i fuld mundering, og det er et high donor, en flot D&D, så det skulle sandelig på. Min mor brugte dem, og så, da jeg blev dronning, så sagde min mor, at
Det er klart, det var mig, der skulle bruge dem. Hun havde jo også mange andre smykker, men holdt så op med at bruge disse familiefideikommis-smykker. Så det er... Må jeg lige spørge, det her fideikommis, det er der stadig tilføjet yderligere smykker til det? Det kan godt forestilles, ja. Det kunne der godt. Det kunne man godt eventuelt tænke sig, at der var noget, man synes, at det var værd, at det blev ved ligesom at komme en fremtidig dronning til gode. Det har en charme, fordi nok er det store diamanter, men de kommer ikke rusende og siger, se hvor vi glimter. De er der bare. Ud over de personlige historier, som knytter sig til smykkerne, ligger der en stor opgave for kongernes samling i at gennemgå hvert eneste smykke og vurdere, hvordan de præsenteres bedst muligt på udstillingen. For nogle af smykkesættene er store og prægtige, mens andre er mere diskrete. Nå, så er I klar. Næste morgentræ, næste tema. Yeah. Og det er gaverne. Nogle af gaverne, som er givet til dronningen. Yes. Jamen, skal vi bare åbne? Jeg glæder mig rigtig meget til at se nogle af de her smykker. Nå. Den er flot. Dronningen har en meget stor smykkesamling. Og noget er arvet og har været familiens eje i generationer, og andre smykker er kommet til igennem gaver fra forskellige personer og institutioner osv. Og andre smykker har dronningen købt. Det er ret fint. Og der er små sten, som symboliserer børn og børnebørn. Flot gave fra Aarhus by. Lad os få den op også. Ja. Tanken bag det her rum, som vi kalder hverdagssmykker, er i virkeligheden at understrege forskelligheden i dronningens smykker. Og der har været nogle skønne smykker at vælge imellem. Ja. Jeg prøvede at placere dem sådan, at der er nogenlunde sådan balance i det, og der er alligevel nogle ting, der ligesom taler sammen. Ikke? Men jeg kan godt lide, at vi her har sådan en meget komprimeret måde at vise dem på. Ja. Hvor vi i nogle af de andre rum ligesom highlighter et enkelt smykke, eller flere. Man skal ligesom have en fornemmelse af, det er sådan en skuffe, man trækker ud og kigger på. Okay, skuffe. Det er okay. Jeg forsøger at bære smykkerne med omtanke, og jeg bærer dem også med stor glæde. De blå øreringe, jeg tror, det er over 20 år siden, jeg købte dem hos Matas i Gråsten. Det er plastik, men når det er en god kvalitet. Jeg synes selv, de er flotte, de er lækre, de er flot blå. Det er en ærlig blå farve. Jeg holder af at bruge dem om sommeren. For mig er det sådan et rigtigt sommersmykke. Jeg kommer i sommerhumør, når jeg tager dem frem. Det skal se pænt ud, det skal klæde det tøj, man har på. Det skal også stå til begivenhed, så man tager jo ikke masser af brillanter på, når man går i slags og sweater. Eller det gør jeg i hvert fald ikke. Når dronningen bærer kronjuvelerne, gælder en række andre overvejelser og regler. De må kun bæres ved særlige lejligheder, når dronningen bærer gala, som hun gør ved et statsbesøg, regeringsjubilæer eller nytårstaffel. Og de må ikke bringes uden for Danmarks grænser. Samlingen blev skabt i 1740 af dronning Sophie Magdalene, Christian den 6. hustru, der testamenterede sine personlige juveler til staten. Den siddende regent, eller regentens hustru, må bære smykkerne, som består af brillantsættet, perlerubinsættet, rosenstenssættet og smaragdsættet. Årets første dag, det var en glæde at bringe regeringen min hjertelige nytårshilsen. Ah ja, smaragderne. Hvad kan dronningen fortælle om det her skønne sæt? Ja, det er et sæt med et diadem, med en halskollier, øreringe og en stor broche, der sætter midt for. Og sådan som de ligger, eller sådan som de er fremtræder her,
er sådan, som de blev lavet til Christian 8. dronning Caroline Amalie, til deres kroning eller salving i Frederiksborg. Det smaragder, de grønne, knaldgrønne sten, som er, så vidt jeg har fået at vide, meget sjældent ved at være meget, meget mørke, intens grønne og næsten uden sprækker i, hvilket er sjældent. Kan dronningen huske første gang, at det her sæt blev brugt? Jeg ved, det var min mor, der brugte. Dronning Alexandrine brugte ikke så mange af Rosenborg-smykkerne, men min mor var meget historisk interesseret og syntes for eksempel, at det var synd, at disse smykker bare stod og blev beskudt, fordi man havde lov til at bruge dem. Kongens hustru, dronningen, havde lov til at bruge de smykker, så skulle de også bruges, og det gjorde min mor så. Jeg kan også huske hende fortælle om, hvor, altså meget af det, jeg fik at vide om, hvordan stenene var fine og alt det der, det var noget, min mor fortalte. Når dronningen så vælger, hvilket sæt, der skal på, er det så kjolen, der ja, bestemmer? Ja, altså enten kan det være, at jeg skal have tænkt en kjole, som er grøn, og så ville det jo være dejligt at bruge de grønne smykker, eller også tænker man, det er for længe siden, så jeg har brugt dem, men det er meget små. Det er virkelig et særligt sæt, og det er jo også særligt for gæster, at de kan komme her på Rosenborg og komme så tæt på smykker af denne her kaliber. Det er helt enestående. Jeg synes, det er meget spændende faktisk, at det faktisk er et levende museum på den måde. Hermed byder prinsen og jeg, vore gæster, hjertelig velkommen til vores. For at nå ud til så mange danskere som muligt, har Kongernes Samling udvidet med en afdeling i Kolding. Koldinghus kan dateres helt tilbage til midten af 1200-tallet og har gennem tiden fungeret som fæstning og kongelig residens for skiftende konger og dronninger. Efter en omfattende brand i 1808 står slottet i dag restaureret og lægger hus til skiftende udstillinger om vores monarki. Ja. Ja, starten er morgen. Men Andreas, vi kommer, der går lige en halv time, så er vi her cirka, eller ej, tre kvarter ja. Faktisk, ikke? Ja, vi kører bare på. Vi kører bare på, vi har en stram deadline, ikke? I må vente bag spisrummet. Kan I det? Vi har meget, meget travlt i øjeblikket. Efter vi har åbnet dronningsudstilling, så åbner vi på Koldinghus endnu en udstilling. Mary og kronprinsesserne, som bliver til i forbindelse med kronprinsessens 50-års fødselsdag. I dag er kronprinsesse Mary kommet til Kolding for at tage del i opstillingen af udstillingen. Goddag. Det ser ud til at være lidt pres på. Det er travlt. Og det er faktisk nogle af gardinerne op til selve udstillingen. Er det ikke rigtigt? Det er kronprinsesse Lovisa. Lovisa? Det er hendes farve. Bare mine farver. Det er meget forskelligt. Ja. Med udstillingen Mary og kronprinsesserne ønsker vi at komme helt tæt på kronprinsessen og den måde, hun løfter stillingsbeskrivelsen kronprinsesse. Ej, hvor jeg glæder mig. Man starter her, så bevæger man sig op til Louise og Alexandrine, Ingrid og så kronprinsessen hernede i det sidste rum her. Ja. Så man bliver taget virkelig på en reje. Præcis. Altså, det er nærmest sådan en tids, du går ind i. Ja. Så det vi gør, det er, at vi lader kronprinsessen præsentere sin forgænger i jobbet, om jeg så må sige, og beskriver, hvordan de har løftet den, og dermed også kigger på, hvordan løfter kronprinsessen selv sin opgave som kronprinsesse. Udstillingen skildrer de kronprinsesser, som er blevet gift ind i den danske kongefamilie. Først dronning Margrethes tip-oldemor, Louise af Hessen Kassel. Så Louisa af Sverige-Norge. Alexandrine af Mecklenburg-Schwerin. Ingrid af Sverige. Og til sidst kronprinsesse Mary fra Tasmanien, som er den første borgerlige kronprinsesse i Danmarks historie. Og her vil kronprinsessen byde velkommen. Så det er sådan en introduktionsrum her. Så træder vi ind i... Hey.
Susanne i gang derop. Yeah. Ja. Så vi, det er jo nu, I er trådt ind i dronning Ingrid, og vi skifter sådan lidt farve nu. Ja, det nu, bliver lidt mere lettere. Moderne. Ja. Og selv kjolen herovre, som jo viser dronning Ingrid sådan lidt... lidt flamboyant. Ja, men alligevel... Men det var også den tid, det var den hun tid, var, ja. Det strusefjer, den stammer faktisk fra dronning Ingrids mor, kronprinsesse Margarethe. Er det rigtigt? Så den er simpelthen gæmt også. Ej, hvor fint. Hun var meget chic. Det må man sige. Og så ender vi jo inde hos kronprinsessen. Ja. Det er af stor betydning, at kronprinsessen kigger forbi til et arbejdsmøde. I og med, at vi har faktisk nogle spørgsmål til kronprinsessen i forhold til nogle af dragterne. Og så tror jeg også, at kronprinsessen sætter pris på at lige få sådan et sneak peek på, hvor langt vi er, og hvad det er, udstillingen kan og skal. Det kan være, at I lige skulle høre vores tekstilkonservatorer. I har lige spørgsmål omkring, hvad måned kronprinsessen er. Hvor langt hen jeg var? Hvor stor skal maven være? Han kom i oktober, det var sommer. Så jeg må have været 6 måneder henne. Ja. Skal, er den... Jeg var ikke særlig stor. Nej. Er den okay? Eller ja, det synes jeg. Ja, det virker. Ja. Eller måske får jeg gøre det mere tydeligt. Ja, man skal det gætte det lidt mere. Ja, ja, så det... Ja. Fordi man kunne måske sige lidt... Luft i maven, den der. Det er sådan lidt en hårfin balance. Ja, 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 ja. Giv dig lidt mere gas. Ja. Ja. Og her kommer så... ja, sølv. Det er den, I skal i gang her. Det er længe siden, jeg har set det. Åh, sådan en fin kjole. Den der. Fantastisk. Ja, det er meget fint. Det var den første sådan rigtig... Første gang, jeg barede orden og diadem. Ja. Og rubensættet. Og rubensættet bliver udstillet lige ved siden af. Den har en meget fin detalje i ryggen, kjolen. Ja. Vildt at tænke, det var så længe siden. Så mange år siden. Ja, den er fin. Ja. Ej, det bliver spændende. Du er fortrøstningsfuld, ikke, Laura, i forhold til området? Ja, vi vil godt mod. Ja. Udstillingen Mary og kronprinsesserne er sådan lidt anderledes måde at lave en fødselsdagsudstilling på. Det er kronprinsessen selv, man møder i digital størrelse. Louise, Alexandrine og Ingrid. Og det bliver jo spændende at se, om det lykkes. Voksede og voksede. Tak.